På produsentstudiet så har vi vært så heldige at vi har fått besøk av han Rolf Jensen, som kommer direkte fra København i Danmark. Han har skrevet boka Dream Society, og det handler om fremtiden, det handler om opplevelsesøkonomien. Når du skrev denne boka for 8 år siden, overrasket det de reaktionerne du fik da? Ja, det gjorde det, fordi jeg synes, det var en dristig teori. Den adskilte sig fra alle de andre. Dengang der gik det på, at nu var det high-tech teknologi. Og her kommer så en anderledes en, der siger nej, det drejer sig om hjertet, det drejer sig om følelser. Så jo, jeg var taknemmelig for alle de positive reaktioner, der kom. Overgangen fra Dream Society, altså overgangen på tur ind i Dream Society, Ja. hvordan vil det forandre verden? Ja, det ved den jo, fordi vi går fra, at fornuften, hjernen, er det primære. Det er materialisme. Det drejer sig om flere penge, flere produkter. Og så rykker vi til at sige, nu er det hjertet, nu er det følelserne. Det er det største logikskift i menneskehedens historie. Der har været for lidt. Vi skal jo ikke mere end et par generationer tilbage. Så drejer det sig om overlevelse for de fleste. Og endnu længere tilbage i historien, der var ingen penge. Så vi er, den første generation, der har nok. Mere end nok, kanskje? Ja, nemlig. Og det vil sige, så kommer vi lige pludselig til at tænke, ja, det kunne også være, at der var andre værdier i livet end de materielle. Og det er der, det store logikskift ligger. At vi begynder at sige, jamen, måske skal vi prioritere anderledes. Måske har vi nået de materielle mål i livet, som vi ønsker os. Måske skulle vi kaste os over noget andet. Nogle andre værdier. Hjertets værdier. Og det tror jeg er en svær overgang. Fordi vi har været vant til at have for lidt. Hvis du er fattig og sulten, og bliver stillet over for mad, så spiser du alt det, du kan. Alt det, der er muligt. Fordi du ved, kommer det næste måltid. Hvornår kommer det? Men her har du muligheden. Der er nok. Slap af. Så dyrk design, dyrk æstetik, dyrk fortællinger, romantik, kærlighed, frihed, tradition. Alle de ting. Det er gode råd til bedrifter, som vil være attraktive også i fremtiden. Ja, fordi det er jo ikke slut med bedrifterne. De skal bare skifte over til det emotionelle marked. Og siger, nu er der altså et emotionelt behov. Og det er det, vi kan være med til at dække. Så jo, det er et stort logikskift. Det vil tage sin tid. Det kan være, at vi skal bruge de næste 30-50 år på den overgang. Og så vil der stadigvæk være nogen, også her i Norge, der ikke har forstået det. Og stadigvæk siger, at det gælder om at rave til sig. Så det vil der være alle vegne. Jeg kan også se her I har Mac-computere, og de er jo smukke. Veldig fint. Ja, og æstetik, jamen, er det ikke også noget værd, ikke? Jo, det er det. Så der er masser af bedrifter, som allerede er i oplevelsesøkonomien. Sneen. Tænk på alle de danskere, der brækker benet i Norge. Sæsonen er lidt ved at være overstået nu, men det er der jo mange af os, der gør. Og det er jo lige pludselig, så er der penge i jeres bjerg, penge i jeres sne. Det er jo fantastisk. Og her oppe sånn her, så laver den jo ned. Ja, Den altså, kommer i store mængder. ja, I tjener jo flere penge på jeres bjerg og jeres sne, end I tjener på jeres marker, end på landbruget, mener jeg.
Det må vi sige. Og du snakker også om, at det kommer ikke til at være længe før vi vil have vores personlige fisk. Ja, hvor der så står, at den her laks, den er fanget af den og den båd, med den og den kaptajn. Og bådens navn skal vi selvfølgelig også have. Datoen, den er fanget, hvordan vejret var. Og hvem hældede den ind? Og måske også lidt om kaptajnens hustru. Lidt historie, børnene, hvordan de har det. Om de klarer sig godt i skolen. Det var det den ultimate historiefortælling. Säg lite grann om kreativitet. Ja, altså kreativitet er jo noget, som der bliver talt mere om. Der bliver talt mere om kreativitet, end der er af kreativitet. Okay. Og det er jo sådan, at hvis vi bliver kreative, vi finder lidt på de samme historier. Vi er kreative i flok. Det er sjældent at opleve, hvad skal vi sige, den sande idé. Men prøv at sætte kendte ting sammen på en ny måde. Prøv at bytte om på ordene. Idéerne er der. Da siger vi tusen takk til han Rolf for å gi oss en liten smakebit av det han har vært her og snakket med oss om i Harstad. Og så ønsker jeg lykke til med Dream Society, og kanskje vi snakkes igjen. Takk skal du ha. Ja, selv takk.